Så i dag, der rammer vi sgu Danmarks Hag. Jeg ved ikke lige, hvor lang tid vi kører, fordi at det er rigtig, rigtig varmt i dag, og solen skinner, og det er meget fugtigt. Men følg med derude, så kan I se, hvor mange af banerne der er derude. Super fede spor, super fedt. Ja, det bliver skide fedt. Jeg ved ikke, hvad vi kører ned af nu. Vi kører ned af en eller anden lille bitte bakke her. Status er, at min cykel er ikke engang strap. Det har jeg åbenbart glemt. Så derfor er det lidt et problem. Men sådan er det. Nu kører vi lige. Må vi lige se, hvad der sker. Det er fint nok. Jeg skal lige strappe min hjelm. Men ja, nu kører vi op ad sådan en bakke, som jeg tror fører op til smeden, fordi smeden er fucking fed faktisk. Den vil gerne træne noget mere. Så ja, ses der. Smeden. Igen, første tur på dagen. Så vi er ikke helt varme i kroppen, men finder ud af det derovre. Faktisk meget fedt der. Lidt ved nose dive der. Du klarer det. Fuck, det er løst. Men det er fint. Det er meget fedt derude. Ja, tak. Så i solen. Så skal jeg Karl med. Kommer sådan en fucking stejl bakke lige her om lidt. Den gider jeg sgu ikke lige at køre i, men ja. Nu snyder vi lige lidt. Vi gider ikke køre hesteskoen, for den kører bare ned til siden og op. Så vi kører lige tilbage på smeden her. Man må ikke lige køre her. Det er smeden. Men vi tjekkede ikke, var nogen, så det går. Så se, nu skal vi ned af det her. Ja. Der. Men jeg ved ikke, hvad fanden hedder. Det er bare en nedkørsel, der kommer op fra en opkørsel. Der. Vi prøver. Jeg ved ikke, hvad der kommer. Jeg troede, jeg ramte bremmen. Fældet, mente jeg. Bremmen, hvad snakker jeg om? Sådan, og nu kommer vi op til den, der hedder Ålen, og den, der kommer, og så hedder Åleklubben. Den der er meget, meget sort. Meget slingret, og så en lidt mere flowy hoppende bane, som også er meget fed. Begge to fede baner. Men ja, der kører vi lige hen. Vi giver den ikke så meget gas her på det første stykke, fordi vi kører direkte ned, og vi gider ikke være helt wasted. Det er 30 grader ude i dag. Næsten. Så det gider vi ikke. Vi kører bare ned her. Jeg tager ikke lige hoppet i dag. Godt op i bæmmet. Her. Jeg kører bare lidt langsomt her, så vi ikke lige rammer ind i ham. Sådan der. Ligger bare heroppe. Kører lidt. Ja tak. Fed bane. Fed below. Har vi lige en sorte kørsel op her, så vi kommer op til min ven Simon og død ko. Og jeg ved altså ikke, om I kan se så meget på kameraet i dag, fordi at jeg har ikke ultra-wide lens på, som jeg plejer at have. Så jeg ved ikke, om I kan se noget. Men det må I lige skrive i kommentaren, for så kan jeg lige ændre det. Eller om det her det ser fint nok ud. Men nu er det bare op. Okay, jeg glemte lige at filme top section af død ko, men nu filmer jeg bare lige bottom seconds. Jeg har holdt rimelig meget afstand, men okay. Jeg glemte lige at filme top. Hvad? Kør lige ud om det der. Jeg gad ikke lige. Jeg ved ikke, hvor jeg helt... Jeg ved ikke helt, hvor jeg skal hen. Bare making my way. Nå, vender lige på de andre. Skal jeg bare... Jeg kører bare videre! Det er bumpy. Det er real bumpy. Så lige på vej på sort og tage den der sort guld ned. Men vi har besluttet os. Altså, min ryg er våd. Det er så varmt.
vi besluttede, at vi tager bare kører bare op til Rød i stedet for. Det er den samme bane, bare så får du ikke hele nedkørslen med, for kun halvdelen af den. Men det er også fint nok. Ja, shit. Men det er også fint nok, så... Fordi det er... Ja, han har fået fart på ham der i hvert fald. Jeg kan godt fortælle dig. Ja, godt. Men det er 30 grader udenfor, så... Ja, man dør bare. Ikke noget. Vi stod lige i vinden lidt, fordi det var dejligt vand. Jeg ved ikke, jeg har fucking længe siden jeg kan den her bane. Jeg kan ikke huske, hvad der kommer. Jeg kører ikke så hurtigt, fordi grunden til, at jeg ikke husker, det kommer. Både fordi jeg ikke husker det, og fordi der er fucking plus 1600 degrees. Jeg gør det, jeg gør det! Ja, du vil sige, det må du lige med opgørelsen der. Ja, det gjorde jeg i hvert fald. Det må du gerne selv tage. Det gør jeg også. Herovre. Kom så. Så er der bare fuld downkørsel. Er I klar til at køre? Men er I klar? Ja, jeg er klar. Så let's go. Jeg kan ikke finde at klikke ind, bro. Kommer en fucking opkørsel lige herovre igen. Altså, fucking. Bøsse, man. Jeg hader dem der. Jeg droppe derinde igennem træet. Jeg hader den. Jeg synes, den er så irriterende. Kommer der de her sten herovre. Jeg hader jeg også. Bare henover. Ja, tak. Jeg glæder mig fucking meget til den her uge, der kommer, fordi jeg tror måske, jeg får en ny cykel. Eller, jeg har bestilt en ny cykel for bicycle. Jeg har bare ikke flip. Men jeg ved ikke, hvornår den kommer, fordi det kommer sendt i fredags. Det er altså søndag nu. Det er altså søndag nu, så jeg tror ikke, jeg når at få den. Og jeg skal på ferie. Og jeg tror først, det bliver sendt i morgen. Og jeg skal altså på ferie på fredag. Så jeg ved ikke, om jeg kan få den, for den er fra Italien. Kan det blive af? Nu kommer jeg lige nogle små hop ned her. Shit, der er for meget græs. Det er ikke noget vildt. Det er bare... Nu skal vi ned til bilen. Fuck. Jeg kan ikke lige komme ud der. Okay, så stadig så at de andre drenge, de kører lige ned. Fordi at Karls far, han er ham, der kører os ud. Han er lige ude at gå. Så han er først om 20 minutter. Så jeg kørte lige en anden vej. Så tog jeg bare lige en ekstra tur. Det gad jeg ikke lige, fordi fuck varmt. Jeg var den eneste, der lige gad. Jeg skal lige passe på, at jeg ikke dør her på den her bane. Men ja, finder vi ud af. Det er klar til at tage Bob og Leth, den sorte af dem. Ja, lad os bare komme ud. Jeg kører ikke lige så hurtigt, fordi jeg har ikke lige nogen med mig. Så hvis jeg falder, så er det ikke så godt. Så jeg kører bare lidt langsomt her. Bob og Leth. Jeg kan lige køre til min max, fordi hvis jeg falder, som jeg sagde, så er der ikke nogen heroppe med mig. Til at lige at se, om jeg er okay her. Til at lige at... Holy shit! Ej, det går heller ikke særlig godt. Men jeg kan godt have lov at indrømme. Ikke lige der, nej. Kan vi lige herop? Kør lige herop. Tager den lille bitte nedkørsel. Kommer lige heroppe. Ej, den er så træls, den her. Men fuck it. Fuck, jeg er ved at være smadret nu. Jeg skal lade noget vand og noget mad. Jeg kommer ned. Jeg kan mærke. Sådan der. Jeg skal bare ned. Jeg gider ikke rigtig gå i lavt gear, men sådan er det. Kører vi bare ned her. Holder vi lige hernede, tror jeg. Se om de andre drenge er der. Ja, det er de.
filmer jeg dig. Ja, vi tager Ålklubben. Let's go. Okay, prøv lige at lade være med at køre så tæt på. Jamen, jeg holder afstand. Nej, jeg gør ikke. Her har jeg givet han den gas af en eller anden fuck ærsk grund. Det gør jeg ikke. Jeg havde ikke givet den gas her. Det der lige stykke, det fucker mig op. Nu har vi lidt afstand til ham. Kør lidt langsomt her, jeg gider ikke. Jeg har så meget sand i øjnene. Helt vildt. Halve kunne være nok. Nu kører vi bare lige ned. Vi har jo lige kørt den der bane der. Bålklubben. Nu kører vi bare ned. Vi er jo røvtrætte. Og fucking smadret. Jeg er fucking sulten. Jeg kan ikke noget lige nu. Så jeg tror bare, nu får vi lige turen nedad, og så kører vi bare hjem af. Hvis har vi lige ikke smidt i Kvickly eller lavet. Det finder vi ud af. Vi tager i hvert fald hjem nu.